Hvad for en har været din... Hvis, det er måske svært at vælge, men hvad for en har været din, din favorit af alle dem? Jeg tror ikke, man kan lave en figur som skuespiller, uden at finde et sted, hvor man elsker den figur. Man elsker figuren, fordi det kalder en side frem i dig selv, som du så får lov at arbejde med. Inde i mig er der jo naturligvis en lille, enormt bange grisling, der er nervøs for, om det hele skal gå godt. Selvfølgelig er der det. Og den kan jeg så lege med, når jeg skal være grisling, og sige, åh, du godeste, og være rigtig bekymret, ikke? Jo. Selvfølgelig findes der også en joker inde i mig, som... nogle gange har jeg lyst til bare at gøre et eller andet mindre pænt og være lidt sindssyg. Det er jo super sjovt at lege med. Så jeg plejer at sige, at hvis jeg siger, at den der figur kan jeg bedst lide, så bliver alle de andre sure. Så det går ikke. Nej. Nej, man elsker dem alle sammen. Den, der har betydet mest for mig, den flest folk kender, det er nok Pumba. Mm. Fordi Løvernes Konge blev set af så mange. Der kom en tv-serie, som rigtig mange så på Disney Show. Men jeg møder også mennesker, der synes, de stemmer, jeg har lavet på Cartoon Network, har betydet rigtig meget for dem. Johnny Bravo, Dexter, Røde, Bukseløs. Har du godt nok... jeg har været inde og læse, der stod ikke på din... jeg tror, jeg læste på Wikipedia. Ja. Du har lavet Dexters Laboratorium, siger du, og Johnny Bravo. Hvem har du spillet der i så? Ja, Johnny, for eksempel. Johnny? Hey, baby, hvad så? Skal vi danse? Hvad så, man? Er der nogle lækre babes i lokalet? Ja, og Dexter, det var jo... Ej, altså, skrub ud af mit laboratorium, irriterende lille søster. Ej, hvor vildt. Ja. Ej, det vidste jeg slet ikke. Det vidste du ikke. Nej. Ej, og det er nogen af dem, jeg kan huske, at jeg valgte Cartoon Network over Disney dengang, og det var min favorit med alle dem, der... Det var så crazy. Ja. Nogle gange, så skriver de... Jeg så, i går var der en på Facebook, der skrev, nu har de frigivet 3 afsnit af Jeg er Væsel. Jeg spiller Væselen, ikke? Mm. Og så var jeg, altså, tænkte jeg, okay, lad mig lige se det, fordi der er mange, der siger, kan du ikke huske alt det, du har lavet? Nej, det kan jeg jo ikke. Mm. Altså i det øjeblik, du laver det, er du nærværende og giver dit bud, men du når jo ikke bagefter at sidde og kigge på det hele. Nej. Det bliver bare sendt videre, og så er du selv videre. Så nu først kigger jeg tilbage på noget af det, og jeg var inde og se lidt af det der, og jeg havde glemt, hvor crazy det var. Altså et afsnit, hvor de var vikinger og skulle erobre, og så ham der Røde, han bor på en ø, og han er så ked af, at han aldrig bliver erobret af vikinger. Så han gør alt for at blive erobret, og de gider ikke erobre ham, og de prøver at forklare ham, prøv at høre, det er jo ikke en skide sjovt at erobre nogen, der gerne vil erobres. Du skal gøre modstand, og det kan han ikke forstå. Det er simpelthen, jamen, jeg elsker sådan noget. Jeg elsker også Monty Python, den der gakkede verden. Så det at få lov at arbejde med det, altså, jeg føler mig så heldig, og så glad for, at jeg gik ind af den der tegnefilmstør og sagde, det her, det vil jeg godt give min fulde opmærksomhed, troede jeg i 5 år. Så blev det bare ved med at være spændende.